efter at Paulus han har åbnet Romerbrevet med en form for introduktion, hvor han har fortalt, hvem han selv er, og hvem han skriver til, og først og fremmest, hvad det er for et budskab, han har, hvad evangeliet går ud på, sådan i al korthed, så kommer vi nu til det første hovedafsnit i brevet, som går fra kapitel 1, vers 18 til kapitel 3, vers 20. Og Christian, hvis du sådan lige kort skal sige, hvad er det, Paulus vil have sagt i det første hovedafsnit? Man kan jo sige, at det faktisk rammes godt ind af starten og slutningen. I starten siger han, at Guds vrede åbenbares fra himlen, det siger han i 1:18. Og så over i 3:20, der ender han jo med at sige, at lovgivningen blev intet menneske retfærdigt. Og i vers 19 siger han, hele verden står strafskyldig over for Gud. Så han vil vise dels, at mennesket står strafskyldigt over for ham, og dels, at Guds vrede åbenbart over mennesker. Ja. Det er de to hovedpointer, han har igennem det her afsnit. Ja. Nu siger du så, at Guds vrede åbenbares over mennesker, og det står jo i kapitel 1, vers 18, som overskrift for det hele, ikke også? Hvad er det, Guds vrede åbenbares over? Det er jo lidt... Nej, lad mig starte med noget andet. Hvad er Guds vrede? Er det et udtryk for, at Gud han ikke kan kontrollere sig selv, eller har Gud et særligt hæftigt temperament, eller hvordan skal vi forstå det der med Guds vrede? Altså, når man læser teksten her, så er Guds vrede jo sådan set et opgør med uretfærdigheden. Altså, den møder, Guds vrede møder uretfærdigheden og straffer den. Så det er lidt ligesom, hvis vi forestiller os en dommer, der straffer et menneske, så kalder vi det straf. Og det er sådan set det, der ligger i begrebet Guds vrede. Så det er ikke... Altså, jeg forbinder vrede med følelser, så det er ikke et følelsesbegreb i forbindelse med Gud, eller hvad? Altså, i første omgang, når Paulus folder det ud her, så viser det over, så er det en Guds reaktion på uretfærdighed. Ja. Vi skal passe på ikke at lægge en sådan moderne følelse ind i det. Ja. Så det er altså ikke Guds ukontrollerede reaktion, nej, men det er hans... en afklaret, bevidst reaktion mod ondskab, simpelthen. Ja. Ja. Så står der videre, Christian, her, og stadig i vers 18, at det er over hos mennesker, der undertrykker sandheden med uretfærdighed. Hvad betyder det, at undertrykke sandheden med uretfærdighed? Det er jo en pointe lidt længere fremme i det her afsnit, hvis vi bare går ned i vers 21, at Gud har lagt i alle mennesker en erkendelse af ham. Og den erkendelse, den så at sige, den holder mennesket nede. Det er som om, at det er en stemme, der råber, og så ligger mennesket alt dets uretfærdighed hen over Guds råb på en dyne. Så det simpelthen ikke hører det her, at Gud siger til dem. Så det, du siger, det er, at sandheden, det er Guds stemme på en eller anden måde, der er lagt, og som mennesker egentlig skulle kunne høre, men de lægger en dæmper over det med det der så hedder uretfærdighed. Og hvad, prøv at give et eksempel, hvad kunne uretfærdighed være? Jamen, hvis vi læser videre, så forklarer han jo, at uretfærdighed, det kan være ondskab, det kan være griskhed, det kan være at løbe med sladder. Det er den slags, altså, han tænker på her. Okay, overfra, og som overdøver Guds stemme. Ja, lige præcis. Ja. Hvis vi så går lidt længere ned, så står der jo noget om det her med, at der står i vers 19, det man kan vide om Gud ligger åbent for dem, og der står noget om, at det er helt fra siden verdens skabelse, at Gud kendes på hans gerninger. Ja. Han har jo det her mærkværdige udtryk i vers 20. Hans usynlige væsen kan ses. Altså, ja. Normalt siger vi jo, at det, der kendetegner noget usynligt, det er, at man ikke kan se det. Ja. Men her bruger han den der formulering, der hedder, hans usynlige væsen har kunnet ses. Ja, og hvad mener han med det? Hvad vil han sige med det, Paulus? Jamen, han forklarer jo, hvad han mener med det usynlige væsen. Guds usynlige væsen, det forklarer han som hans evige kraft, hans guddommelighed, og de to elementer, de har kunnet ses. Ja.
Og det der pointen, det er jo ikke, at vi kan se noget synligt, men han siger, at de kan ses og kendes på hans gerninger. Og hvad er hans gerninger? Jeg tror, i den her sammenhæng, der er det, at han har skabt verden, og han styrer verdensgang. Pointen er, at når vi går ud og ser på verden, ser, hvordan den er skabt, ser, hvordan den fungerer, ser, at der er noget i mennesket, der hedder samvittighed, så burde vi kunne slutte os til, at der er en Gud, og vi burde ære og takke ham. Mm. Men det gør vi jo ikke. Og det er det, der er udfordringen her. Ja. Det er det, der, det er det, Gud reagerer på. Okay. Der står et par gange, og vi kommer også tilbage til det lidt længere hen. Ordet alligevel, altså vers 21 står der, de kendte Gud alligevel æret og takket de ham ikke som Gud. Ja. Så det er på en måde, at man kører over, menneskene kører over en erkendelse af Gud. Ja. Undertrykker den, holder den nede på en eller anden måde. Ja, ja, lige præcis. Så står der jo, tre gange faktisk står der, at på grund af, at menneskene på en måde mod bedre vidne, vil du ikke sige det, eller hvad? Handler mod Guds vilje, eller hvad? Der vil Paulus sige nej, fordi han siger, at Gud har åbenbart det. De hører det bare ikke. De undertrykker det. Ja, men der står, at menneskene, de ærede og takkede ikke Gud mod bedre vidne. Altså, de vidste bedre. På den måde. Ja, ja, på den måde. Yes. Ja. Okay, nu. Ja, ja. Yes. Helt så står der, tre gange her i sidste del af kapitel 1, at Gud, han prisgiver dem. Ja. Hvordan skal vi forstå det? Er det et udtryk for den der vrede, der åbenbares? Eller, hvad vil det sige at prisgive? Og hvorfor gør Gud det? Og er der en mening med det? Eller? Hvis vi lige starter med selve begrebet, så kan vi se et par gange i Gamle Testamente, når at der kommer Israel er ulydig, og så kommer babylonerne og indtager dem. Og der siger profeterne faktisk, at Gud prisgiver dem i babylonernes hænder. Okay. Sådan cirka. Så altså, i Gamle Testamente, der det der prisgive, det er en form for at udlevere til straf. Ja. Det er sådan grundtanken i begrebet her. Ja. Nogle gange bliver det oversat prisgive, nogle gange bliver det oversat give hen, men der er den der grundlæggende tanke, at prisgive, at give hen til straf. Ja. Men hvad er det, når jeg læser det her, ikke også, hvor der står prisgive, det står i vers 24, og det står i vers 26, og det står i vers 28. Ja. Så er det som om, hvis det er, at Gud hengiver dem til straf, så når man så læser, hvad det er, det handler om, så er det som om, at straffen består i, at folk bliver overladt til sig selv. Ja, og at de faktisk begynder at gøre det, de gerne vil. Altså, der er noget i dem, der gerne vil oprøve mod Gud, og det lader Gud dem gøre. Ja. Men der er... Det, man skal også passe på her ikke at gøre Gud for lille, fordi... Mm. Hvis vi forestiller os en flod, hvor der ligger en båd, og så vil båden gerne væk fra Gud og ned af floden, så skal vi ikke bare tænke, at prisgive her, det er, at Gud han siger, okay, så værsgo, sejl din vej. Det er faktisk som om, når man læser den her tekst, så siger Gud, okay, du vil gerne sejle den vej, så værsgo. Og så giver han faktisk et puff. Ja. Som om, at han ikke bare lader dem sejle, men faktisk skubber dem den vej, som en form for vrede. Som vredes udtryk. Så Gud, altså mennesket, som vender Gud ryggen, og trodser Gud, så siger Gud, okay, jamen så smag der konsekvenserne af det, og han nærmest sådan skubber dem lidt på vej. Ja, ja. Okay. Der nævnes forskellige områder, hvor det kommer til udtryk på en eller anden måde, ja. Hvor mennesket vil være selv uden Gud, og hvor det der med, at Gud så siger, jamen så smag konsekvenserne af det, det er forskellige områder i livet på en eller anden måde. Ja. I vers
sådan, lidt før oppe i vers 21, så står der, deres tanker endte i tomhed. Ja. Spørgsmål og mening på en eller anden måde, det bliver til tomhed. Vi har i vers 24 spørgsmålet om sandhed bliver berørt af det. Ja. Sandheden bliver udskiftet med løgn. Også spørgsmål om religion. De dyrker og tjener skabning i stedet for skaberen. Ja. Det er en religiøs dimension. Så har vi også, hvor det kommer til at påvirke seksualiteten. I 26 frem, nemlig. Og så fra vers 28 og frem, der virker det som om, at det virker ind på relationen mellem mennesker. Ja. Ja. Kan du uddybe det lidt nærmere? Altså, jeg har ladet mig fortælle, nu er jeg jo ikke zoolog, jeg er biolog, eller jeg er teolog, hedder det. Jeg har ladet mig fortælle, at en edderkop, når han eller når den laver et spindvæv, så har den jo mange tråde, den sætter fast ved forskellige hjørner og sådan noget, for at få det der fine spind til at være korrekt. Men der skulle være en tråd, som sådan er den afgørende tråd, den der ligesom holder det hele på plads. Ja. Og hvis man cutter den tråd, så bliver hele spindvævet forvredet. Ja. Og det er lidt som om, det er også det, der sker her. Fordi det starter med, at de kendte Gud, tråden til Gud, den varner, den klippede de over. Og så som reaktion fra Guds side, der forvrides det hele. Og der sker så en forvridning mellem Gud og mennesker i form af afgudsdyrkelse. Det har vi nede i vers 23. Og så har vi sandhed, som du nævnte, i vers 24-25. Og så er vi i vers 26 og frem, der har vi seksualiteten, som på en eller anden måde bliver ødelagt. Og det er som om, at når relationen til Gud går i stykker, så får det den betydning, at relationen til mennesker besværliggøres eller går i stykker. Vi har det jo lidt allerede i skabelsen, eller syndefaldsberetningen. Menneskets oprør, og først og fremmest et oprør mod Gud. Men vi kan allerede se der, at det er som om, at relationen mellem Adam og Eva bliver forvredet på en eller anden måde, og så går det helt galt i næste par kapitel. Okay. Så det er sådan en gudsrelation, den forvrides, og så forvrides alt det andet også. Ja. Nu vil vi gå lidt videre. Ja. Og det er som om, at Paulus, han jo, hvad skal vi sige, når han skriver til menigheden, jeg forestiller mig menigheden i Rom. Rom var jo storbyen, imperiehovedstaden, ikke også? Og der foregik alt muligt dårligt. Så når de har læst det her, ikke også, så er de kendt det. Det kender vi. Det kender vi. Ja. Vi kender afgudsdyrkelsen, vi kender filosofien, der løber af sporet, vi kender den seksuelle løsluppenhed, vi kender de ødelagte relationer, og så har menigheden ligesom kunne se ud i det samfund, der var omkring den. Men så i kapitel 2, så er det som om, at Paulus, han skifter lidt perspektiv, eller hvad man skal sige, ikke også? For han starter med at sige, derfor har du ingen undskyldning, du menneske, som dømmer, hvem du så er. Ja. Det er lidt specielt, han har talt om dem og dem og dem op i kapitel 1, og så i starten af kapitel 2, så bliver der lige pludselig et du, som om han, jeg ved ikke, om han taler til nogle bestemte i menigheden, eller om det er en konstruktion eller et eller andet, men hvad er det for et skift, vi oplever der i starten af kapitel 2? Det er som om, at han ligesom vender den ind og siger, der er alle de andre, men det er altså også, du skal du også høre efter, du som læser det her. Og som er med i menigheden på en eller anden måde. Ja. Og jeg tænker jo lidt, det er en model, som han har lånt fra profeten Amos, tror jeg. Hvis man læser starten af Amos, hvor Amos var profet, der skulle gå til Nordriget i Israel, altså efter opdelingen, så har vi Nordriget. Og når man læser starten af hans bog, så først så profeterer han imod alle mulige andre folkeslag i Nordriget. Kort og koncist, og jeg tror mange i Nordriget ville have kunne sagt ja. Og så sidst der vender han mod Nordriget selv. Og for at understrege, det er dem, han primært taler til. Så nu vi taler om alle de andre, og nu hører vi så ham i kapitel 2, som skal lytte godt efter. Og det interessante ved ham i kapitel 2, det er jo på en eller anden måde, han på en eller anden måde er moralsk blind. Ja. Fordi han dømmer alle de andre. Det er jo pointen i vers 1. Og så er pointen jo også, jamen, du gør jo selv det samme. Ja. Altså, du har selv en rem af det her i huden, ja. som vi har i kapitel 1. Okay.
Så lidt længere nede der, vi er stadig i det sådan set det første afsnit der i kapitel 2. Må jeg lige indskyde en ting, fordi når vi har den, jeg vil egentlig godt lige have sagt pointe her om kapitel 1, for når vi har den der lange prisgivelse om seksualitet og sådan nogle ting, så kan man jo nogle gange godt tænke, gav vide om de her mennesker kan blive noget med evangeliet. Mm. Eller er de prisket så langt ud, så at Guds ord ikke kan nå dem? Ja. Se, da Paulus skrev det her brev, der skrev han jo til menigheden i Rom. Ja, han skrev til Rom, men han sagde Korinth. Ja. Og der, når man går tilbage og læser først Korintherbrevet, der er en ret interessant parallel i kapitel 6. Fordi der spørger Paulus jo i vers 9. Ved I ikke, at uretfærdige ikke skal arve Guds rige? Der var noget med uretfærdigt, Guds rige åbenbart. Og så nævner han faktisk ikke vild. Hverken utugtige eller afgudstyrker eller ægteskabsbrydere eller mænd, der ligger i med mænd eller tyve eller griske mennesker, drukkenbold, spotter, ingen røver skal arve Guds rige. Mm. Det ligger tilnærmelsesvis meget, meget tæt på dem, han har beskrevet i Romer 1. Ja. Og så fortsætter Paulus. Sådan var nogle af jer engang. Ja. Men I blev vasket rene, I blev hellige, I blev gjort retfærdige ved Herren Jesu Kristi navn og Guds ånd. Så når Paulus har den her beskrivelse i starten af Romerbrevet, så har han siddet i Korinth og udmærket godt vidst, at nogle af dem, der har blevet kristne i Rom og kommet til Jesus, de har levet det her liv, og alligevel har Gud nået dem. Det synes jeg bare en væsentlig pointe lige at få med. Og det betyder, det du sådan set siger med det, det er, at den der beskrivelse af de mennesker, der bliver prisgivet af Gud, fordi de har vendt ham ryggen, får lov til at smage konsekvensen af at vende ham ryggen, den, hvis vi kun læser Romerbrevet 1, så er der ikke meget håb. Nej. Men med supplement fra 1. Korintherbrev og hvad vi øvrigt ved, så er der faktisk også et håb for de her mennesker. Og dermed er der vel også en antydning af, at Gud igennem den her prisgivelse, hvor de ligesom får lov til at løbe linen helt ud, ønsker, at de skal stands op. Ja. Og den mulighed for omvendelse og få del i nyt liv og frelse osv. Ja. Må jeg lige slå den sidste kolde på kapitlet? Fordi nu taler han de her tre gange om prisgivelse. Mm. Og så, hvis man så læser videre i Romerbrevet, så når man kommer over kapitel 4, jeg synes, det er fantastisk. I slutningen af kapitel 4, der taler Paulus om Jesus. Og så står der i vers 25, at Jesus blev givet hen for vores overtrædelser og oprejst retfærdigt for os. Mm. Hvis man lige kigger lidt i den græske tekst, så står der faktisk ham, som blev prisgivet for vores synder og blev oprejst retfærdigt for os. Så altså, Jesus bliver prisgivet ind under Guds vrede for vores skyld, på samme måde som dem i kapitel 1 gjorde. Ja. Og han gjorde det for, at dem i kapitel 1 og vi andre kan vende om og komme til frelse og herligheden. Så nedenunder og i den store samling, så er der faktisk et håb midt i det i øvrigt meget dystre billede, som tegnes her. Som vi får i kapitel 1. Men vi skal nedenunder. Ja.